Hej, jeg er Nora, og jeg er her for at give dere et indblik i en af de mest omtalte sagerne i det norske medielandskabet akkurat nu. Hvis du er nysgerrig på, hvad som sker i livet til de kongelige, specielt når det gælder kontroverser, så er du på rigtig sted. Husk at abonnere for at få med dig alle de sidste nyhederne og historierne. Vi skal dykke ind i straffesagen mod Marius Borg Højby, en sag, som har fanget stor opmærksomhed, både i pressen og blandt folk flest. Marius, søn af kronprinsesse Mette-Marit, har blivet et kendt navn, ikke bare på grund af sin kongelige tilknytning, men også på grund af de alvorlige anklagene, som nu rettes mod ham. Det hele startede med en påstået voldtægt på et hotel i Oslo. Men sagen har udviklet sig til at inkludere flere alvorlige lovbrud. Marius Borg Højby nægter strafskyld for alle anklagene, inkluderet de 4 voldtægterne, han står tiltalt for. Under retssagen har han udtalt sig om, hvordan de mange anklagene mod ham er falske, og han påstår, at kvinderne har økonomiske motiver for at komme med disse beskyldningene. Det er stærke ord, men det er også stærke bevis på begge sider, som gør denne sagen ekstra kompliceret. En vigtig del af sagen er vidneforklaringerne. Nora Haugland, Højbys ekskæreste, har vidnet om mishandling i nære relationer. Ifølge hende har Højby været voldelig, ødelagt genstander og brugt nedsættende sprog mod hende. Hun beskriver en tid præget af frygt og kontrol, da Højby angiveligt også pressede hende til at give op jobber. Dette giver et urovækkende billede af forholdet deres, noget, som yderligere komplicerer sagen. Et andet vidne, søsteren til en af de fornærmede kvinderne, fortæller om en ubehagelig atmosfære på et nakspil, som pludselig blev til noget helt andet, da de kom til hotellet. Hun beskriver Højby som ruset og paranoid, og fortæller, at hendes søster vågnede op til en seksuel handling udført af Højby. Det er stærke påstander, som skaber et billede af en kveld, som gik helt galt. Søvnekspert Ståle Pallesen har også blivet bragt ind i sagen for at vurdere, om det er muligt, at den fornærmede kvinde kunne have sovet, mens påståede handlinger fandt sted. Han påpeger, at alkoholpåvirkning kan føre til dyb søvn, men understreger, at det er betydelig usikkerhed rundt om kvinden faktisk sov. Dette er et kritisk punkt i sagen, eftersom det kan ændre hele forståelsen af, hvad som skete. I retten har Højby også rettet anklager mod pressen, specielt Se og Hør, hvor han hævder, at en fotograf kørte på ham med en bil. Dette er en dramatisk vending, som yderligere farver billedet af en allerede kompliceret sag. Se og Hør har valgt at ikke kommentere disse påstandene. Noget, som bare lægger til mystikken rundt hele situationen. Marius Borg Højbys forklaringer i retten har været detaljerte, men også præget af tårer og følelser. Han har fortalt om et turbulent forhold til den såkaldte Frogner-kvinden, som han også har haft et besøgsforbud mod. Denne delen af sagen viser, hvordan personlige forhold kan blive kastet ind i retssalen, og hvordan det kan påvirke alle involverede parter. Det har også været snak om videobevis, som påtalemyndigheden mener viser en voldtægt. Højby nægter for, at disse videoer viser noget kriminelt, og understreger, at han ikke har nogen minder om at have taget dem. Han hævder også, at videoerne ikke viser noget andet end en vanlig nat. Noget, som igen bringer os tilbage til spørgsmålet om, hvad som faktisk skete. I mellemtiden fortsætter sagen at udfolde sig med nye detaljer, som kommer frem hver dag. Det er en sag fyldt med modsigelser, stærke følelser og mange involverede parter. For de, som følger med fra sidelinjen, er det en påmindelse om, hvordan komplekse retssager kan være. Mens retssagen mod Marius Borg Højby fortsætter,
vil vi uden tvivl lære mere om både de juridiske aspekterne og de personlige historierne, som har ført til denne dramatiske retssagen. Det bliver spændende at se, hvordan dette vil udvikle sig, og hvilke konsekvenser det vil have for de involverede. Så hold øjnene åbne for mere information, og husk at følge med for at få med dig de sidste opdateringerne. Til slut, hvis du er fascineret af komplekse menneskelige historier, som jeg er, så vil du ikke gå glip af, hvad som sker videre. Det er altid mere under overfladen, og jeg vil være her for at give dig indsigten, du trænger. Vi ses næste gang.